Møblerne her er blot et lille udsnit af de møbelklassikere, der er skabt på Fredericia Furniture igennem 5 årtier. Det er møbler, som har været med til at sætte dansk møbelindustri på verdenskortet. Det er stole, borde og sofaer, fremstillet med en unik holdning til kvalitet, funktionalitet og design. Skabt efter principper, der fordrer sjæl, personlighed og den gode historie. Det var møbelproducenten Andreas Graversen, der indledte et intenst samarbejde med en af de største danske møbelarkitekter, Børge Mogensen. Sammen satte de gang i en produktion af møbler, der var gennemsyret af en holdning om enkelhed, en høj grad af funktionalisme og særligt design. Andreas Graversens søn, Thomas Graversen, står i dag i spidsen for Fredericia Furniture, som har succes med at bygge videre på det fundament, som hans far grundlagde sammen med Børge Mogensen på den gamle stolefabrik i hjertet af Fredericia. Udover at skabe eftertragtede møbler med historie og personlighed, skaber Fredericia Furniture også den enkelhed i møblementer, som mange har behov for i dag. Det mener sociologen Emilia van Havn. I forbindelse med virksomhedens 100-års jubilæum har hun arbejdet på at sætte møblerne fra Fredericia Furniture ind i tidsånden netop nu. En af vores største udfordringer i dag er at skabe sammenhæng og forenkle vores tilværelse, og på en eller anden måde skabe overskuelighed i den. Ikke mindst over alle de valg, som vi konstant stilles i. Og det betyder, at vi mange gange som forbrugere søger et stabilt og fast og ikke mindst funktionelt holdepunkt i en hverdag, der er konstant omskiftelig. Men som på den anden side også følger med den udvikling og den dynamik, som vi oplever i vores hverdag. Og det der med på den ene side at kunne følge tidsånden, og måske nogle gange ligefrem udfordre den, og på den anden side skabe noget, der er så originalt og holdbart, at andre synes, at de gerne vil kopiere det. Det er en ganske særlig evne, og det er det, jeg kan se, at Fredericia Furniture er i stand til. Og det gør så mig som forbruger helt tryg. Man kan godt se, at man er i 60'erne her. Ja. Selvom det er meget typisk Børge. Det er helt klart typisk Børge. Den her sofa, rent faktisk var den her sofa, den min far altid fortalte, bedstfar altid fortalte, at den betalte for hele bygningen af den nye fabrik. Det var en kæmpe succes. Og den kom I kulissen på Fredericia Furniture venter 3. generation, Rasmus Graversen, med et ønske om, når tid er, at kunne videreføre det, der blev startet af bedstefaren, en arv, som det vil være en stor udfordring at løfte. Jeg tror, hvis man fortsætter ud fra de spor, som er lagt nu, så handler det måske mere om at få overbevist verden om, hvor gode de her møbler er. Mere end det handler om at lave om på en masse ting. Og det tror jeg godt, man kan. Og så tror jeg, at Fredericia har en fremtid. Det er spændende at være med til at udbrede noget, man synes er godt. Og det synes jeg, Fredericias møbler er. Det var den her klunkestil, som Børge Mogensen han jo var voldsom modstander af og ryddede op i efterkrigstiden. Det har været sjovt at kigge i de gamle analer, fordi det er jo min families historie, samtidig med det er min bys historie, og det er på den måde også min historie. Og det har været spændende at se, hvad det var, der drev folk dengang. Og hvad det var, der drev min bedstefar. Når jeg så kan sammenligne det med, hvad det er, der har drevet min egen far, så synes jeg, det har været spændende at følge med i. Den gamle fæstningsby Fredericia med sine vældige jordvolde blev grundlagt for over 350 år siden som et værn mod fjender. Byen ved Lillebælt rummer en mængde krigshistorie, men Fredericia fortæller også en unik historie om designede møbler. Det var fabrikanten N.P. Ravnsø,
der kom til Fredericia fra Aarhus, og i 1911 startede Fredericia Stolefabrik i de bygninger i Prinsessegade 20, som havde huset Fredericia Jernstøberi. I Fredericia var der gang i industrialiseringen, samtidig med at man arbejdede på at udvide byens havn markant. Træindustrien var ved at gøre sig bemærket i byen, blandt andet med 2 møbelfabrikker, hvor Fredericia Stolefabrik var den ene. Møbelbranchen stod midt i det industrielle gennembrud og havde stor fremgang med mange kunder og god eksport. Min far hed Georg Henning Jørgensen, og han er udlært som møbelsnedker i Aarhus. Henning Jørgensens far, Georg Henning Jørgensen, var en af de første medarbejdere på den nye stolefabrik. Som 18-årig drog han på valsen til Tyskland og vendte efter 5-6 år tilbage til Fredericia. Så da han kom hjem i 1911, der fik han job på stolefabrikken. Den var startet på det tidspunkt, hvor han kom. Og jeg kan huske de bemærkninger, han kom med. Han var jo en ganske ung mand jo dengang, ikke? Han var født i 88. Så han havde jo ikke været så gammel, da han blev ansat som værkfører. Der var jo trods alt nogen, der var begyndt derinde. Det går aldrig det her, sagde de gamle svende derinde. Og den bemærkning, den kan jeg huske nu fra min far. Jamen hvis det ikke går det her, så går jeg, sagde han. Men trods det, så blev han der altså i 25 år til 1937. De havde en hest, der hed Max, for det er min yndlingshest, det var selvfølgelig Max. Og jeg kan høre endnu den spektakel, der var, når Max kørte hestevognen over gården. Så skulle de jo på banen med stil, var det dengang. Men i 1920 kom Fredericia til at spille en central rolle i forhold til dansk møbelindustri. Det nybyggede købestævne på voldterrænet blev rammen om helt nye specialudstillinger for møbler. Baggrunden for udstillingerne var et eksporteventyr i Norge, der pludselig var ophørt. Der var derfor behov for et nyt eksportfremstød, og købestævnet i Fredericia var stedet, hvor krisen skulle vendes. Men det var ikke kun spørgsmålet om at få hul igennem på eksportmarkedet, der optog møbelindustrien i Danmark. Funktionalismens enkelhed i møbelstilen pressede sig på i opgøret med den rokoko, barok og renæssance, der i reproduktionsform prægede møbelproduktionen. Det var salg af komplette møblementer og ikke enkeltmøbler, der prægede billedet. Ja, min far blev værkfører op på fabrikken, og fabrikken bestod af et poltermøbelværksted og et snedkerværksted og maskinsnedkeri. Og far han skulle tage sig af maskinsnedkerier. Der blev lavet mange forskellige ting deroppe. Vi lavede især en masse antikke møbler. Eller antikke var det selvfølgelig ikke, men efterligning af antikke møbler. Man lavede nogle stol, afhængig af hvad der var, ikke skab og sådan noget. Så lavede man måske 6 af gangen, og det gjorde man også med stel eller muligvis flere, ikke? Alt afhængig af hvad der var ordre og sådan noget, ikke? Så kunne man jo forøge de igangværende sæt, ikke? Men de kom sådan sætvis, og så var der en, der tog sig af samlerarbejde hele op ovenpå fra det der. Og så fortsatte det igennem til bejsning og lakering. Jeg var 17 år, da jeg kom i lære. Du kunne ikke komme i lære, før du var 16 inden for det fag der. Jeg var 17. Ja, jeg var halvgammel dreng jo. Det var jeg. Og så var det sådan, nu står der noget om lønnen der, ikke? Så var det sådan, at maskinstikkerne, de havde cirka 80 kroner om ugen. 75-80. Snedkerne, de havde 120 til 140. Tapetseren, det lå fra 120 op til 160. Jo højere du kom op, jo mere i løn. Ikke? Ja. Men hvad jeg fik, jamen jeg var sådan set privilegeret, fordi at de der snedkerdrenge, der stod ved høvlbænken, de fik 5, 7, 9, 11. Og så det sidste halvår, der kunne de få halv svendeløn. Jeg fik
Jeg fik 10, 16, 26 og 32. Jeg fik jo god hør i forhold til dem jo. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg gjorde, men det gjorde jeg altså. Ja, fars arbejde var jo at tilrettelægge arbejdet i de 2 afdelinger der. Fuldstændig. Altså han skulle sørge for alt det der havde med arbejdet at gøre. Og sætte folkene i gang og holde dem beskæftiget med, hvad der nu kom. For der var i forbindelse med snedkeri var der også et lakeringsværksted, hvor man sprøjtede med celluloselak. Det var jo noget værre noget dengang, jo. For det var, det var sådan et lokale, der faktisk var belagt med lak i tykke lag, fordi det stod jo ude i luften, når de sprøjtede op. Så det havde ikke været særlig sundt. Der var stor aktivitet på stolefabrikken i besættelsesårene. Nye møbler forlod hver dag fabrikken, husker Gudmund Herlufsen. Og på den anden side til at modsætte værkstedet, der var der så en udstilling. Jeg tror, der var 50 sæt møbler af forskellige slags og ting og sager derovre. Det tror jeg, der var, ja. Ja. Og så var der så ham der, Lykke der. Det var jo en af de der gutter, der kunne sælge sand i Sahara, hvis det skulle være. Han kunne det der. Han kunne sælge noget. Når Lykke han kom, han solgte sgu noget op på købestævnet. Og det med salg af møbler, det var også en disciplin for Georg Henning Jørgensen tilbage i 30'erne. Og han kom jo også ud og købte en bil, der hed Y4393. Og der kørte han Danmark rundt og solgte møbler. Han var faktisk ham, der kørte fabrikken. Det lyder så voldsomt, det lyder så flot at sige. Men han var prokurist, og han stod for salget af møblerne også. Altså, ikke? Han havde en meget stor stilling på Fredericia Stolefabrik dengang, ja. Det var en gruppe unge arkitekter, der førte an i bevægelsen frem mod en anden og mere enkel møbelstil. Gruppen talte blandt andre Poul Henningsen og Kåre Klint. Poul Henningsen arbejdede hele sit liv med lyset. Han var fortaler for produkter, hvor skønhed og anvendelighed blev forenet, og gik til angreb på den overdekorerede historistiske stil. Han kaldte den for den borgerlige plus-stil. Bevægelsen fik yderligere kraft, da Kåre Klint kom til at stå i spidsen som leder af Kunstakademiets nye møbelskole fra 1924. Kåre Klint var optaget af at lave opmålinger, så møblerne præcis kunne udfylde de funktioner, de blev skabt til. De skulle med andre ord ikke være større end nødvendigt. Kåre Klint ønskede, at møbler først og fremmest skulle være brugsrigtige og brugsvenlige. I den engelske møbelkunst fra 1700-tallet fandt Kåre Klint de egenskaber, som for ham var de grundlæggende, nemlig brugbarhed, holdbarhed, enkelhed og respekt for de naturlige materialer. På den måde har den klassiske engelske møbelkunst haft en afgørende indflydelse på udvikling af de møbelklassikere, som er blevet produceret fra 1920'erne og op i 1960'erne, og som har gjort dansk møbelproduktion så kendt og eftertragtet ude i verden. Som elev på Kunstakademiets møbelskole byggede Børge Mogensen videre på Kåre Klints idégrundlag, og det førte ham i 1942 til en stilling som leder af en nyoprettet møbeltegnestue under FDB's arkitektkontor. Planen var, at Børge Mogensen skulle i gang med at skabe kvalitetsmøbler til en overkommelig pris, som en gennemsnitsfamilie kunne have råd til at købe. Møblerne skulle produceres ud fra deres funktion. De skulle være lyse, lette og enkle. Det skulle være møbler, som alle kunne indrette sig med. Windsorstolen fra 1944 er et godt eksempel på, hvordan Børge Mogensen har brugt sin lærermester Kåre Klints metoder. Den unge boligkonsulent Andreas Graversen, der havde arbejdet nogle år i Aarhus, var meget interesseret i at arbejde sammen med Børge Mogensen. Og chancen fik han, da han købte sin egen møbelfabrik i 1955. Men samarbejdet med Børge Mogensen startede allerede nogle år før, da han blev kompagnon med møbelfabrikanten Tage Christensen i Strib, som producerede møbler sammen med Børge Mogensen. Tage lavede dengang et par af Børge Mogensens modeller, og jeg øjnede en chance for at komme i lag med Børge Mogensen, den arkitekt, jeg havde den største respekt for af alle de kendte i 40'erne og 50'erne,
og som måske var den mest utilnærmelige. Han var jo 10 år ældre end min far, så bare det alene gjorde jo, at han ligesom man så op til ham. Han havde jo bevist, at han var en dygtig husarkitekt for FDB på det tidspunkt. Og min far var jo helt klart fan af hele Klints tankegang omkring funktionalisme, afklarethed, enkelhed i designet, og det stod Børge Mogensen jo for. Så det var to mennesker, der forstod hinanden. Da Fredericia Stole- og Polstermøbelfabrik i 1955 var tæt på at gå konkurs som følge af dårlig økonomi, blev det Andreas Graversens unikke mulighed for at indlede et samarbejde med Børge Mogensen. Andreas Graversen købte og overtog fabrikken for et mindre beløb, og Børge Mogensen blev husarkitekten. Det blev starten på et nyt og markant kapitel i Stolefabrikkens historie, som for alvor skulle sætte navnet Fredericia på landkortet. Og Andreas Graversen og Børge Mogensen indledte et intenst samarbejde, der skulle vare frem til Børge Mogensens død. Det var sådan, at Børge Mogensen tit satte form på sit polstermøbel, for eksempel. Men havde egentlig ikke gjort sig de store tanker om, hvordan blindstel skulle konstrueres. Så det lavede det var så typisk min far, der kom med bud på det, og så fik det lavet, så det passede til de maskiner, vi havde, og i den kvalitet, min far ville være tryg ved. Og det handlede det også meget om. Min far var bestemt ikke en, der tog de nemme shortcuts, og var heller ikke en, der ville risikere, at hans møbler de skulle tages tilbage igen. Så hele den her kvalitetstankegang, og at man må hellere sætte en spross for meget på, for at være sikker på, at det også holdt i lang levetid, det gennemsyrede deres samarbejde simpelthen. Og det kan godt være, fordi de kom fra Nordjylland, at ting var ikke noget, man bare lavede for sjov. Det skulle bruges, og helst holde et liv. Og det har det jo så også gjort. Fars samarbejde med Børge Mogensen, det var præget af næsten sådan et ægteskabeligt forhold. Børge Mogensen, han var den eneste arkitekt, der var i stald i firmaet. Det var samarbejdet mellem min far og ham, det var det, der var det afgørende. Og når de udviklede ting sammen, så var det sådan meget som at tage sådan en hel proces, som så kulminerede i fødslen af det her barn her. Og når jeg forklarer det på den måde, så er det fordi, at det nogle gange var en hård fødsel. Bølgerne kunne gå rigtig højt, og det var jo sådan, at min far, han følte, han havde det her store ansvar for fabrikken, og for, han skulle kunne stå inden for det, han skulle lave. Og hvis han følte Børge, han pressede ham lidt for meget, så var de altså begge to fra Nordjylland, og så mærkede man det. Jeg kan huske, når man som dreng lyttede med inden for mit værelse, når de sad og diskuterede inde i stuen, så kunne bølgerne godt gå højt. Og det gjorde de, fordi de begge to var så vilde efter at gøre det så godt som muligt, og være så, jeg vil ikke sige perfektionistiske, men være ærlige omkring at få løst opgaven med umage og med et ordentligt resultat. Er der en, der har fulgt med i, hvordan dansk møbelproduktion har udviklet sig i de seneste årtier, så er det Kjeld Korsager. Og han lægger ikke skjult på, at en virksomhed som Fredericia Furniture har spillet en væsentlig rolle i udviklingen af dansk møbeldesign. I 23 år, jeg har været beskæftiget i brancheforeningen, er der jo sket en vældig udvikling af møbelindustrien i Danmark, som er gået fra at være en produktionsorienteret til at være en salgs- og designorienteret branche. Og møbler med et højt designmæssigt indhold, som Fredericia Furniture er eksponent for, indtager en mere og mere fremtrædende rolle i identiteten eller identitetsgivelsen af dansk møbelindustri. Man må ikke forglemme, at ca. 80% af de møbler, der fremstilles i Danmark, er rene basismøbler eller hverdagens almindelige frembringelser, som man jo kalder dem. Men de er jo absolut identitetsløse. Det er de 20% møbler med et designmæssigt indhold, der giver møbelindustrien dens ansigt. Både herhjemme, også i almindelige menneskers opfattelse, men også i udlandet. Så var der konferencestolen der, og det var, jeg måtte lave skærekasser for at lave den der formspændte skabelon.
Og det der, det er jo noget af det første, der blev lavet af den slags til små lejligheder herude. Og der lavede vi det, den her 32-35, som en armstol, der så kunne stå for enden der. Snedkermester Kurt Clausen startede som arbejdsdreng på stolefabrikken og kom efter endt læretid til at spille en central rolle i forhold til de mange møbler, som blev produceret på fabrikken. Det er nemlig Kurt Clausen, der har lavet prototyperne på de fleste af dem. En proces, der altid er startet med en tegning. Ja, fremgangsmåden, den er så meget enkel. Når jeg får en tegning for en rulle ud, så kommer den på et krydsfinær. Og så står jeg og kigger lidt på den, og så går jeg min vej. Og det gør jeg så i nogle dage, sådan lidt frem og tilbage, og prøver på at finde ud af, hvor skal jeg starte, hvordan skal jeg få det i gang. Og så begynder jeg at skrive nogle mål op, og starter op. For at grove opskåren, og få lavet skabelon, og prøver på at få lavet en rigtig rækkefølge, så det bliver et godt resultat. Selvom tapetserermester Kurt Nielsen for længst har taget hul på sit pensionistliv, så holder han stadig gang i det gamle håndværk. Hjemme i sit arbejdsskur har han nogle af de gamle maskiner, som betyder, at han stadig kan lave lidt polsterarbejde. Kurt Nielsen, der blev ansat på stolefabrikken i Prinsessegade i 1962, spillede en central rolle, da Børge Mogensen begyndte at tegne lædermøbler til fabrikken. Der var mange trapper, og vi rendte jo op og ned ad trapper hele tiden. Så var Børge Mogensen, som jeg ikke vidste, det var Børge Mogensen, så stopper Gausen mig på vejen op ad trapperne, så siger han så, Kurt, det er Børge Mogensen. Så siger han til Børge, det er Kurt, der skal lave vores læremøbler. Og så siger han, fint nok, og så gik jeg videre igen og tænkte, læremøbler. Jeg synes faktisk, jeg havde ret nok at se til med alt det andet. Jeg var rodet ind i deroppe, men det var ikke nok at ved. Og vi snakkede ikke ret meget mere om det, så kom vi hen til februar, marts måned, det var nok tidligere. Så vi tegningerne, og der var Gausen fantastisk god til. Vi kunne snakke sammen om det, fordi han vidste meget om, hvordan man skulle forenkle tingene. Altså på den måde, hvis han så en ting, så siger han, det kan godt laves på den måde der. Og det fik vi meget gavn af, fordi at vi andre, der var møllenposter, vi tænker i andre baner sådan set. Vi skulle ikke forenkle tingene, vi skulle bare lave det, vi fik besked på. Så det var en helt ny måde at komme til at arbejde, og lave det samarbejde på. Så da vi så begyndte at bearbejde de ting, som vi skulle lave med lærer der, ikke? Der var jeg tit oppe på kontoret, og så viste ham noget, som jeg havde lavet, hvor han så hele tiden, jamen det er fint nok at køre bare via på den måde. Der, ikke? Så det var sådan set et samarbejde mellem ham og mig, som fik det der frem på vores møbler der. Der var han god, fordi han skulle hele tiden stå inden for, hvad det kostede, og i sidste ende sige god for det. Så man kunne lige så godt tage den snak undervejs, og det gjorde vi altså også jo. Det var i 1963, at Fredericia Stolefabrik for første gang begyndte at udstille lædermøbler. Aktivitetsniveauet steg i takt med en stigende efterspørgsel og produktion, og der var behov for mere plads. En ny fabrik blev opført på et industriareal uden for bymidten, som efter blot få år måtte udvides. Succesen for Fredericia Stolefabrik var dermed meget synlig, specielt da Børge Mogensens og Andreas Graversens samarbejde i 1971 blev hædret med Møbelprisen. Året efter, i 1972, døde Børge Mogensen kun 58 år gammel. 17 års intenst samarbejde blev det til, hvor han nåede at lave ca. 100 modeller for Fredericia Stolefabrik. Mange producenter af designmøbler har igennem tiderne haft skiftende held med deres virksomhedsdrift og arkitektsamarbejde, og i særdeleshed haft skiftende økonomiske resultater som konsekvens af deres virksomhedsdrift. Og når Fredericia Furniture i Andreas Graversens æra var et udtryk for både stabilitet og fremadrettethed, så skyldes det en sjælden evne til at fastholde et eget krav om indtjening i kombination med omsætning af levedygtigt produktdesign til realiteter.
Jeg erindrer Andreas Gravesen som en person, der havde sine meningers mod, men som også var loyal over for sine omgivelser, 100% loyal over for sine omgivelser, over for sine egne holdninger. Ja, det er jo lige før, man kan sætte lighedstegn mellem loyalitet og principfasthed eller kompromisløshed, om man vil. Det kan ikke være meningen med den gode møbelindustri, at man skal hoppe og springe for popønskerne. Meningen må være, at man laver møbler, som folk kan stole på, som kan bruges til deres formål, og som kan tåle at blive brugt. Og det opnår man ikke ved hvert år at ændre på det hele. Kun ved års arbejde finder man frem til det bedste, og det, der kan vare. Læg mærke til, at mange popmøbler ikke er beregnet til at skulle vare. De betegner et modelune og betinger at blive skiftet ud ret hyppigt. Det kan ikke være tilfredsstillende som møbelarkitekt at arbejde på den måde. Det kan tage år at nå frem til et møbel, der fungerer som det skal. Deri ligger tilfredsstillelsen. De her 2 citater, de kommer fra henholdsvis min bedstefar Andreas Graversen og Børge Mogensen. Og de viser meget tydeligt, hvordan de 2 herrer så på møbelindustrien. Og på, hvad det vil sige at skabe et godt møbel. I dag synes jeg, det er sjovt, den vægt, de ligger på popønsker. Hvis man ser på Børge Mogensens møbler i dag, så er der altså også nogen, man godt kan sætte ind i en tidsbås. Så selvfølgelig kan man ikke undgå den tid, man lever i. Så er der så bare nogle møbler, som kan overleve den tid, de lever i. Og det er jo bare fantastisk, når det sker. Men man kan jo sige, at Børge Mogensen og min bedstefar har sat rigtig, rigtig mange møbler i verden. Og det er jo ikke alle, der har overlevet til i dag. Men det er da en meget god ambition at have med sig, når man skal lave nye møbler. På det tidspunkt, hvor Børge Mogensen dør i 72, der står Danmark i år for en stor udvikling af hele velfærdssamfundet, og tingene så rigtig gode ud på det tidspunkt, og vi havde nemt ved at sælge hans ting. Så kom krisen i 73, og så gik det lidt ned igen, men i bund og grund havde vi mindst 10 år efter Børge Mogensens død, hvor kollektionen var ualmindelig nærværende, levedygtig og alle steds nærværende, og det var fint nok. Så det var ikke nogen trussel på firmaets eksistens på det tidspunkt. Men hvis der ikke bliver tilført noget nyt projekt, så bliver det jo i hvert fald ikke måske en trussel på eksistensen, men jeg tror, at Børge Mogensens møbler, de vil overleve altid. De er meget, jeg må sige, eviggyldige i både formsprog og tid. Men markedet vil forvente, at der ligesom kommer noget nyt fra sådan en virksomhed, som jo har stået meget markant på designmøbelscenen i alle de år. I start 80'erne, der begynder jeg at komme ind i virksomheden og har taget de uddannelser, min far og jeg mente var nødvendige for, at jeg overhovedet skulle gøre en forhåbning om at komme ind og få en rolle. Og der diskuterer vi, det er jo klart, at vi sidder og snakker om, hvad nu, ikke? Og hvis man på det tidspunkt i hvert fald skulle lave et generationsskifte, så var det nødvendigt, at virksomheden fandt et eller andet vækstspor igen. Den er dit til. Jamen, hun var jo i bund og grund samme alder som min far, så det var ikke fordi hun jo kom som sådan en eller anden ungdommelighed på den måde. Men hendes design var ualmindelig ungdommelig. Hun prøvede de her nye ting, og man kan sige, gennembruddet var en bænk, som jo aldrig nogensinde har været kommerciel for os, men som var en lille 2-personers bænk med meget, meget tynde skaller på. Noget Eoplan-finer, som man tidligere havde brugt på flyvinger i gamle dage. Sådan meget bøjeligt finer. Og den gik vi på Kølnmesse med. Og det var ligesom et eller andet sted startskud til, at nogen sagde, hvad fanden sker der lige ved Fredericia nu? Og jeg kan huske, at vi blev både interviewet til radio og kom i alverdens blade og forsider med den bænk der. Simpelthen udelukkende, fordi, tror jeg, 2 ting, at den var meget speciel og fantastisk smuk, som sådan næsten et kunstværk, men også, at den kom fra Fredericia. Det overraskede mange. Og det gav jo ligesom lidt blod på tanden, hvor jeg så på en eller anden måde så mit snit til at få Nana til så at prøve at fordreje den her nye stil, som
absolut var mere organisk og i bund og grund temmelig langt fra det, Børge Mogensen stod for. Men Nanna fik lov ligesom at have os lidt som legestue også. Ud fra devisen, at hvis vi troede alt var muligt, så ville vi måske også komme til at rykke ved noget, som så kunne gå hen og blive kommercielt. Det er ikke altid, man ved det, men mens man leger, så er det tit, det dukker op. Og det blev mit mantra. Det blev, at det var ikke så vigtigt, at vi sådan fuldstændig planlagde et brief og sagde, det er det her, vi skal have. Men vi prøver at se, om vi selv kan lave noget med så stærk en personlighed, at markedet vil sige, hold da kæft, den har vi ikke lige set komme, den der. Og så på den måde brande hele firmaet igennem vores produktudvikling. I hele det her samme kog af ting, vi prøvede af, så står man lige pludselig med noget, der så blev til Trinidad-stolen. Som så siden, og det er jo nemt at se i bakspejlet, men siden gik hen og blev vores absolut største kommercielle succes nogensinde. I modsætning til sin far, der i relation til arkitektsamarbejde jo var monogam, fordi han faktisk kun arbejdede sammen med Børge Mogensen, og som havde den holdning, at det vi ikke selv kan producere, det skal vi ikke føre, så har Thomas jo anlagt en noget bredere synsvinkel på designersamarbejdet, for han har jo udvidet samarbejdet med designer fra 1 til, så vidt jeg husker, 15-16 arkitekter, hvoraf et par stykker endda af international herkomst. Min far har vist, at møbler, gode møbler, kan komme i mange forskellige former, og der findes mange forskellige formmæssige udtryk, som kan være holdbare. Og det tror jeg ikke, min bedstefar helt så i den tid, han levede. Men jeg tror, det er forudsætningen for, at man kan blive ved med at sætte gode, levedygtige møbler i verden, det er, at man bliver ved med at også udvikle formsproget. I mange år har Fredericia Furniture både herhjemme og i udlandet været ensbetydende med kvalitetsprodukter med højt designmæssigt indhold. Men i kraft af udvidelsen af sit designersamarbejde har Fredericia Furniture jo evnet at cementere den position, således at man i dag opfattes ikke blot som en af dansk møbelindustris, men også nordisk møbelindustris førende designmøbelvirksomheder. Og i relation til den danske møbelindustris designmøbelvirksomheder ligger Fredericia Furniture i dag blandt de 5 største. Men hvad er det for en strategi, en møbelfabrik i top 5 lægger for dagen, når man gerne vil fortsætte med at skabe designmæssige klassikere i fremtiden? Handler det om at spotte, hvad markedet efterspørger? Hvis du for eksempel tager erhvervsmarkedet, så er det jo meget løsningsorienteret. Altså hvis man skal have klapbord, så skal man have klapbord, fordi de skal kunne det. Så må vi løse den opgave. Så kan vi så vælge, hvilken designer vi synes kan løse den bedst. Men i bund og grund er det jo et brief, man giver, som bare skal i havn. Når jeg snakker om de her møbler med en speciel personlighed, så tror jeg ikke nødvendigvis, det går den vej. Så tror jeg ofte, at det måske igen bliver født af den her idé, man får, som så i arbejdet med ideen, løsningen af den problemstilling, man går med inde i hovedet, på en eller anden måde skaber designet, og får designet måske til at gå i en ny retning, der giver den personlighed. Og hvis ikke man også gør det, så tror jeg ikke, så bliver man ikke det firma, som rent faktisk en gang imellem lancerer noget, der går hen og bliver den her klassiker i fremtiden. At vi skal altså både være med til at sætte møbler i verden, som har en levetid, men man må også have en ambition om at udvikle måden, vi producerer møblerne på, og formsproget. Og når man holder det sammen med den gamle ambition om at lave møbler, der holder, så tror jeg, at man får et rigtigt Fredericia-møbel. Hvis man vil være med til at sætte dagsordenen inden for et bestemt område, så skal man virkelig være villig til at ture bryde med nogle normer. Fordi ellers så følger man jo bare med strømmen og genskaber noget, der allerede engang er skabt. Fredericia Furniture tør det her med at bryde med normerne og sætte nogle nye standarder for dansk møbeldesign. Men
Samtidig så er de også i stand til at skabe noget, som en almindelig dansker kan bruge i hans eller hendes hverdag. Og den her særlige kombination, det er det, som jeg ser, at Fredericia Furniture kan, og som er fremtiden.